Hej alle. Inden I lige trykker videre, eller I lige scroller frem i videoen, så lige gå ned og abonner, ikke? Please. Vi skal bare lige nå op på 100 abonnenter. Og hvis I gør det, så siger jeg, så sker der noget vildt. Hej Nicolas Sander Foss. Hej, se lige der på sådan en kæmpe havl, der kommer nu. Der kommer kæmpe havl. Over lige hernede. Det regner op på en side. Au. Er de godt nok? Hvordan er det at være herude? Prøv at se her. Jeg troede, det var påske og forår. Prøv at se, hvor store de er. De er faktisk kæmpe. De er gigantiske. De gør ondt. Og som du siger, hvordan er det at stå og lave arbejde til brætteskuret imens? Det er koldt, og det gør ondt. Og I kamera er helt sløret, Men fordi... jeg har heldigvis en dejlig dreng, der hjælper mig nu.